Hej hej, jeg er Benny One, og velkommen tilbage til noget mere Rainbow Six. Hvorfor siger jeg mere? Det er første gang, jeg spiller det. Jeg har Gex med i dag. Ja, jeg er lige her. Så lad os bare komme i gang. Ja, menuerne er fuldstændig mange gollas, altså der er ikke... Det her skin her, det er faktisk slangeskin. Nu skal I bare fravæg, unge. Okay! What the fuck, man gjorde det? Sådan her gør man. Bum bum, og så er der hul. Og så er det bare ind. Du løber forrest, din kæmpe idiot. Er der spuk? Skulle du lige dræbe ham der? Jeg skal lige ordne den dør der. det er ud af din... Kæft, nogle gange så er du simpelthen så dum, altså. Slap nu af, Junke. Kom ind og hjælp mig så. Eller multirikus. For helvede, jeg er ovenpå, altså. Så gå ned under. Skal vi nakke ham her? Nej, men altså, hvad? What? Code? Kan du bare sige mute dig? Jo, jeg vil mute dig, jeg gør. Ja, jeg fik sniper, sådan det er, mand. Yes! Benny, nu vil jeg sgu gerne bolde dig i røvhullet, det er der ingen tvivl om. Nu har jeg fået sniper klar til det. Jeg skal prikke dig rigtig godt. Du gør jo sidst noget i mine videoer, mand. Kæmpe ene, nej. Tak. Jeg har kun 5 liv tilbage. Det er dig, det der, Benny, mand. Nej, jeg skal da kun 5. Cannot change what has been done. Mr. Bun Bun. Mr. Honey Bun. Bare når du har lagt 700 meter, det der f***. OJ! Ej, Benny, så må du sidde og se på mesteren. Hvad skete der? Ej, det ser ikke godt ud, det her, hva? Suicide bomber, der bare kommer op i fjes på en, ikke, altså. Læg mærke til, hvilken farve mit våben har. Det er et special edition. Er det? Der er også snakeskin her på. Ja. Du går en hit dat. Hit dat. Det kan jeg sgu ikke. Ej! What? Det ser bare bup. Right in the face, du. Han ramte ved siden af. Hvorfor det? Han skød ved siden af hans hoved. Hvad fuck? Det ser vi nu. Det kan du se nu. Prøv at se, han skød ved siden af. Se. What? What the fuck? Så det her, det er det andet skin, jeg har. Det er zebra-skinnet. Det er jo nice. Det var stadig grimt. Hallo? Fuck, man. Det ringer, og det lyster for sat. What the fuck? Der var en granat. Har du ikke set den, de mongolas? Jeg hoppede væk fra den, jo. Velkommen til Benny Ones kanal. Det er kæft. Benny, han er... Nu må du ikke ændre fem, mand! Det er part of the dream team. Det der er sådan lidt nederen ved det her spillet, det er, at man kan kun være en af hver ting på holdet. Så det er bare sådan, at hvis nogen tager den, du plejer at være, så er det bare sådan noget... Hvad er der rasler sådan? Er det dig, Benny? Det kan godt være, det er, fordi jeg har så mange julepønt på mig. Ja, den der vej ind, det var bare et dårligt sted. Altså, der gider jeg sgu ikke ind. Jeg tager en anden vej. Jeg skal bare lige være klar her, ikke? Så må lige så stille ind her. Så læste jeg mig lige så stille op ad trapperne, det gør jeg altid. Det gør det, det gør det, det er, og det er fordi, jeg er en listepinder, ikke? Og det gør lidt ondt, hvis man lige berømter dem. Og det kan jeg godt sige, at ja, som I kan se der, det går lidt ondt, det der. Det var en lille bummer. Og det kan jeg se er resultatet af en bummer. Og så læste jeg mig lige så stille ned her. Kan jeg være, der er nogle gode venner hernede? Der er en god ven der. Gunken. Man skal altid sigte efter fjerne i gunken, det er meget vigtigt. Når man spørger, hvor sidder gunken, og så siger jeg, det ved alle. Alle ved, hvor gunken sidder, ikke? Og det er så sådan, man gør det, venner. Så, nu fik jeg ind i den klasse igen spil. Det gælder bare om, hvad hurtigt det gør. Okay, nu ved jeg, hvad vi gør, ikke, Benny? Vi lader være med at gå ind i de bomber der. Okay. In the face! Hvem fra IKEA, han? Og det var måske dig, der gjorde det, var din lille hyggespreder der, bare i. Ej, jeg er allerede næsten død. Det er da ikke godt, Junge. Jeg gemmer mig fandme ud på lokummet, så. Det er også fyldt med lort, jo. Vigo! Oh, yes, save me. Min kæreste, hun hader mig. My hero. Hun står bare kende og... Okay, okay. Han står bare og kigger. You killed yourself? Hvad? Ja. Jeg vil gerne have vist jer nogle af de andre klasser, men problemet er, at man skal unlock dem med point.
Så derfor kan jeg ikke vise alle de forskellige klasser, der er. Eller jeg kan ikke spille flere forskellige. Hello, Mr. President, are you inside here? Ej, jeg fandt for råd, Junge. Wow. Blindede mig lige. Nej, det var ikke mig. Ej, fuck it. Du var en fejl, ikke, Junge? Jeg kan ikke se noget nu. Nej, fordi de blindede dig. Hvem har nu lavet hul i gulvet, altså? Hvad? Og så kommer jeg lige ned, så falder bare... Please. Guys. Hvor er han? Jeg kan høre ham, men jeg kan ikke se ham. Eller han gasser. Jamen, det er det. Du kan ikke skyde på så lang afstand, din fjol, så dør for helvede. Sæt dig nu ned, sæt dig nu ned! Jeg sidder sgu derned. Jeg kan se dig for helvede. Det er for fuck's sake. Dø nu. Sådan der! Død han endelig en gunke-junk. Det klarer den endelig, Junke. See you. Jeg tror, jeg går med dig. Bare lige ved siden af. Vi laver ninja move. Again 0-0 Benji. Jeg er ude for jen, det er sgu meget hyggeligt sted at være. Jeg kommer lige op til dig, Junke. Det er bag dig. Så bare crouch, det er godt. Buk dig, Junke, buk dig. Hvor fanden er det fjende hen? Kæft, der er ensomt her. Hallo. Can you hear me? Wow, der står sådan der, man. Ej, jeg er nede, Junke. Lige bag dig, jeg er lige bag dig. Jamen, prøv at høre, Junke, jeg er lige bag dig, du kan bare lide det. Ej. Der er klart mange fjender, der rundt omkring. De har fucking bomber der! Det hedder du. De har fucking bomber! Okay. Det, det er altid dem, man dør af, altså. Do you want to take the money or the hostage? Hvorfor ligger jeg nede og nu, Gags? Jeg ligger og hygger med gidslet. Jeg ligger lige der og putter det. Ud af vinduet. Pas på bomberne! Var der kastet en granat der? Det var ham, han havde sådan en MP. Han havde en MP, ja, der var der. Just gonna run, just gonna run like a bitch. Du har fået video. Du har fået video, yes! Og så er jeg bare sådan, why you do this? Nå, jeg håber, det er episode her. Hvis I gerne vil se mere, så må huske at like. Og ja, som sagt, der er skins nede i description, så det kan være første møller, hvem der får dem. Jeg bliver one time again, så vi ses meget snart.